Så er det optakt til første afdeling af Senior CX Cup 17-18. Vi er herude i Albertslund sammen med Jakob Lindsen. Jakob, velkommen til. Så gør vi det igen. Ja, vi er lidt mere relaxed i dag. Ja. Hvorfor er vi at tage os ind i skyggen ved egentlig ikke, da det egentlig er en sjælden pæn solskinsdag? Ja, men trods solen nu, vi har lige kørt lidt rundt på ruten, og egentlig en lidt ny rute i Albertslund, og der er mudder. Der er mudder herude. Det er helt mærkeligt, det plejer at være tørt græs og støv og grus. Ja, og en hurtig rute egentlig. Ja, vi må se om det holder. Det går begge veje, hvis der bare kommer lidt regn i løbet af den kommende uge. Så tror jeg faktisk, at vi får mudder. Ja, Albertslund, det er jo altid, det er nærmest traditionen, at vi starter herude. Jeg tror faktisk, vi er nået til, hvor vi godt kan kalde det for en tradition. Det er et fedt område. Det har, som sagt, hele området bygget omkring den bark, man ikke rigtig kan se i baggrunden. Men så man skal op og ned af et par gange, og så lidt rundt om, hvor der i år kommer lidt nye krydderier på. Inspireret meget af Sikofix, af deres crossroad, som desværre ikke blev kørt i år. Så der har vi fået noget inspiration der, og taget noget på, som giver lidt af de klassiske cross-elementer med nogle små, helt kort, stejle stigninger, som mere bare sådan, lige sådan et power-tråd, end det er egentlig en, det er ikke en decideret stigning, det er bare lige en barb med gashåndtaget, og noget, højst sandsynligvis noget rigtig tungt mudder, kunne jeg forestille mig, der kommer, for der er vådt nu. Ja, det virker til, at selv de der hurtige stykker, de godt kan blive langsomme, og det kan blive tung mudder, altså det vi kørte i her lige før nede på bjerget. Altså det eneste, der egentlig er hurtigt, det er det nye stykke omme ved asfalt og måske grusvejen opad Høgsbjerget. Ja, der tror jeg ikke, der bliver, medmindre det tørrer meget op, så bliver der ikke ret mange steder, hvor man egentlig kan få sig en slapper. Så skal der faktisk trædes på stort set hele ruten. Ja. Nogle synes, det er fedt, andre synes, det er virkelig forfærdeligt. Det er jo kommet med en ny start, kan man sige, med for de helt nybegyndere. Ja, vi kommer med en ny start. Den må vi endelig ikke glemme. Det er, der kommer flere og flere her til crossboarden, og der kommer især rigtig mange nye til, og vi vil også gerne lokke endnu flere ud og køre cross. Så både for lidt at fjerne presset på sådan, den store start, den hvor der er herre, dame og U15-klasserne i, har vi nu forhåbentlig kan vi få tyndet en lille smule ud i den, så der ikke kommer lige så meget køkørsel og lidt dumme overhalinger. Så der kommer nu en klasse fra for dem, som hvor sådan farten måske ikke er helt i toppen, eller hvis man er ny og gerne vil ud og prøve det, uden at der bliver overhalet lynhurtigt bagfra, så er det en lidt mere afstappet klasse, hvor det så også som noget helt nyt er tilladt at køre på mountainbike. Ja. Så hvis man nu ikke nødvendigvis har en racercykel, men gerne vil ud og prøve sporten, så er der god mulighed for det på mountainbike, som ellers har været sådan lidt no-go til crosscom. Det er nu go. Så vi opfordrer alle mountainbikere til at komme ud og prøve sporten. Prøv det af, inden I kører fat i crossgear, fordi det er ikke det billige gear heller. Nej, så lige kom ud, ødelæg jeres mountainbike, og så køber I fat i crossstyr bagefter. Ja, det er en meget god idé. Ja. Klassisk starter op med en lang grusbakke op mod toppen af bjerget. Så kommer der en bred trappe, hvor at, der i år ikke er nogen mulighed for lige at snyde den op ud i siderne. Det er tre høje trin, og så en lille stejl bakke efterfølgende. Så hvis man ikke har syre i benene, så er der i hvert fald en chance for lige at få det frem der. Så kommer der et lære græspassage, lille stigning, god nedkørsel. Så kommer en af de få passager, hvor man kan få lige måske løsnet en lille smule op i benene, inden vi kommer ind på den nye sektion af ruten, som byder på en lille opkørsel og en masse snørklerier, små stejle bakker og højst sandsynligvis tung mudder. Kommer der igen en passage, der byder på noget grus og noget græs, som alt efter vejret enten bliver meget hårdt, eller enten igen, hvor man kan få løsnet lidt op. Kører vi op igen af bjerget, får en god stejl bakke,
en ny krystal på ruten, for at vi kører ned mod målområdet og får igen noget græs, som så kan blive ja, enten eller. Jeg har kørt rundt på babylimus, og det virkede egentlig til at kunne være en god mellemting. Det kan rulle lidt hurtigt, hvis det bliver tørt, men det kan også tage ud af. Hvad tænker du? Babylimusen eller noget, sådan noget semi allround, måske lige til den våde side, tror jeg er et rigtig godt valg, hvis ruten holder lidt eller nu. Hvis den først går hen og bliver sådan helt tør, så kan vi enten ryge på noget grifo eller noget chicane, som er sådan noget semislik, der egentlig ruller rigtig godt på et hårde, men så ikke har noget greb i siderne. Ja. Hvis der kommer mere regn, jamen så er det bare med at finde mudderdækkene frem, for det skal der nok blive brug for. Store knopper. Og hvor ligger vi dæktrykmæssigt, hvis man er i tvivl om det? Og man ikke vejer 65 kilo, som alle profrotter udder jo godt. Så lidt med underlaget taget i betragtning, så kan vi godt lægge lidt til den høje side, så måske en 1,7-1,8 bar. Jeg tror åbenbart, at havnet er rigtig godt. Der er ingen grund til at gå helt lavt, da de fleste opkørsler rent faktisk har et okay bid. Så det er mere på de flade passager, man godt vil have noget greb i svingen og noget komfort, når det bliver lidt bumlet. Okay. Så håber vi ses på søndag til første aflægning af Senior CX Cup. Selvfølgelig ses vi. Ja, selvfølgelig. Det gælder meget godt. Romkugler. Romkugler. Ja, jeg har ikke fået min endnu. To romkugler. Jeg er en tilbage. Ja. Der kom ikke nogen fly i dag. Ingen fly. Men en drone. Ja, en drone. Måske jeg lige skulle ringe til en og høre, om vedkommende ikke kunne komme ud og lave en droneoptagelse på næste center. Det ville være fedt. Det kunne være fedt til videoen også. Tror du, vi ser kæren?